Hej og velkommen til min kanal. I dag der skal vi printe og 3D-designe et mount til min GoPro, som kan sidde fast. Så bliver sat fast lige der. Hvis den gad at fokusere. Yes. Og så kan vi få lavet nogle fede timelapse af hvad vi får lavet her på kanalen. Følg med. Så blev jeg færdig med at 3D-designe mit mount. Den skal sidde der. Så nu skal vi bare i gang med at printe. Der kommer sjovt nok ikke noget timelapse af, at det printer, fordi det er mountet til timelapse, vi skal til at printe. Men det er ikke en gammel printer, så den larmer lidt. Så er det bare at gå i gang. Så vender jeg tilbage, når den er færdig. Så er vi ved at være der. Så bliver den jo færdig. Det er faktisk meget nemt det her supporterpille af. Min værste frygt med at pille supporter, det er altid at jeg kommer til at knække selve printet. Det kan vi jo ikke have. Ej, jeg tror, den er lige knækket den. Jeg ved ikke, om I kan se det. Meget sødt. Ja, den er også lidt knækket der. Men det vil være det ingenting. Bare skrue den der ud. Ja. Jeg tror lige, jeg knækker printet. Det er jo rigtig fedt. Eller hvad? Det håber jeg da ikke, jeg gjorde. Prøver bare igen. Starter med nederst.
I kan se, så er det bare sådan et, ja, det er bare sådan en gammelt Evo 4, jeg har. Men, det burde også være fint nok. Så det kunne være, at jeg bare skulle have lavet en plade, og så klistret den her på. Up. Så. Men det er lige godt for mig, jeg kan jo egentlig kun... Jeg kan jo ikke få vinkel på, når den bare så sådan der. Så skal jeg i hvert fald lige have en extender, eller printet en eller anden form for extender. Men nu må vi se, om det her det virker. Det kan bruges til et eller andet. Har jeg ikke fået alt support nu? Nej, den knækkede. Nå. Der kan man jo bare se. Og så den lige til den korte side. Nå, jeg får lavet en opdateret model, og så tror jeg, hvis jeg vil sige, det var det for den her video. Tak fordi I så med, og så kommer der lige en part 2 med en opdatering på det der.